rigtigt menneske. Nå, det sker. Jeg kan høre, det pusler ud på opgangen. Så bliver jeg ikke konfliktsky. Jeg kunne ikke engang finde ud af at tage telefonen længe nok. I den der samtale, og så står, altså, der er bare gået en halv time. Og så står min søster og kigger på mig med bedende øjne og siger, ja, så det var ikke særlig godt. Så aner jeg ikke, hvor det fanden jeg skal reagere, for jeg har ikke hørt en skid efter, hvad hun har sagt. Men. Og man er også lidt bange for, hvad den der overreagerer, ikke? Så oh my god, jeg har aldrig nogensinde hørt noget lignende. Hvad gjorde du så? Ja, nu havde jeg optaget det, Linda, så jeg så det bare dagen efter. Helt sørgeligt. Der er virkelig mange af mine nærmeste familie, der har spurgt, nu handler det for en gang skyld lidt mere om dig. Nu er det ikke, fordi du er den store altså, med holdninger og alt sådan noget. Så skal vi også have nogle af dine synspunkter for en gang skyld. Hvad synes du? Og problemet er, at jeg synes, at folk synes alt for meget. I stedet for bare at passe sig selv, ikke? Jeg tror virkelig, at vi bliver sindssyge, hvis ikke vi koncentrerer os om vores eget på et tidspunkt, ikke? De fleste af mine nærmeste venner, de virkede så lykkelige og uimponeret, lige indtil de fyldte 30. Så var hele verden bare en luder, ikke? Og det, nu er jeg også kun 27, ikke? Det kan godt være, der kommer et show nogle år, der hedder sur fisse og bitter isse. Det skal jeg ikke. Men lige nu har jeg sådan, lad være, mand. Det er brugt, mand. Be happy, ikke? Og det, jeg er også lidt fejl, når jeg siger det, fordi mange gange, når jeg ser nogen, der ser lykkelige ud, så tror jeg ikke en skid på det, mand. Det er forfærdeligt. Mange gange, når jeg kigger på sådan et ægteskab, ikke, så ser jeg bare spillekort, der er brugt op. Ikke? Købelige undskyldninger for at undgå at se, hvor pisse elendigt det i virkeligheden går. Ikke? For det går fint nok i starten, det der med at sige, hey, skat, jeg har kørt din kat over. Nå, vi kører et hus, så bliver det meget bedre. Okay. Jeg har knippet udenom. Nå, vi får nogle børn, så bliver det helt perfekt. Jeg har også knippet udenom. Vi gifter os, så har det aldrig været bedre. Og til sidst, så kigger du bare på det der ægteskab og tænker, I er jo ikke lykkelige. I har jo kun fået barn nummer to, fordi han kom til at knippe det første. Altså, der er jo ikke skygge af glæde i jeres forhold. Og den ægte mand, der sidder med whiskyflasken i hånden på kontoret og råber møgfisse af sekretæren, det er måske i virkeligheden ham, der opfører sig ordentligt, for han har ikke behov for at pakke det ind. Han er bare ærlig. Og jeg siger det ikke, fordi han er ond. Fordi jeg er meget naiv. Jeg tror ikke på, at der findes ondskab. Jeg tror, der er noget godt i alle skabninger. Hvad enten man er menneske eller journalist. Eller ikke hvis der er nogen journalister herinde, det er klart. De har virkelig tabt sig, så. Men kig nu, altså, de har jo aldrig en skid at tale om, de der reporter. Heller ikke de der studieværter. Man gad godt at se en ærlig en af slagsen. For én gang skyld. Se, nå, Morten, vi stiller op til dig. Er der noget nyt? Nej. Så det. Jeg har lige tæt for hurtigt. Der mangler blæk i printeren. Og så er der lava på gulvet. Det er lidt irriterende, synes jeg. Aldrig en skid at tale om. Det er simpelthen det er pinligt nogle gange, hvis man klikker ind på TV2 News. Ikke? De har aldrig en skid at tale om. Enten så er det de der hjernedøde historier, som man ikke tror på. Altså, jeg så sådan en, der hed voldtaget med Bezelle stegemargarine. Så hold da fest alligevel. Langt om længe en studievært, der har fået nok af Nikolaj Kirk, men det var det ikke. Der var tale om en nigerisk kvinde, eller en nigerisk, hvad hedder det? En prostitueret, der var den. Ikke? Anyway. Som var blevet hængt op i armene i loftet, og så ellers fået den for fuld smørmeder. Og du tænker, hvor galt i skallen skal du være for at lege sådan en smørleje?